Og her er en af mine egen yndlingsplanter, når man snakker sankning. Skvallerkål havde jeg da mange, men en fantastisk grøntsag at lave. Den smager lidt af persille, når man spiser den helt rå. Jeg elsker at bruge den, fordi det er en af dem, man nemt kan finde mange af. Man kan få den i store mængder, så man også kan lave et rigtigt måltid af dem. Altså, vores klassiske, det er, når vi laver pizza over i vores stenovn, så i stedet for tomatsovs, så bruger vi skvallerkålspesto. Det smager vildt godt. Skvallerkålsfrikadeller er fantastisk. Vi har oplevet flere, som har kommet og spurgt om vi har puttet oksekød eller svinekød i. Men det har bare været rent grønt. Og så i en skvallerkålstærte, det er altså heller ikke helt dumt.